Axel, tager du højre, som du plejer, fordi så kan du starte over den anden side. Skal jeg tage højre? Du vil starte helt over ved... Ja, det kan jeg godt se, men jeg har ikke lyst til. Klingeren, Jod, Lennart. Jodal, ja. Hvad hedder det? Jeg har ikke lyst til at være helt alene. Så jamen, jeg går med dig, Axel. Okay. Jeg går sådan fem... Så Decium Center, så går jeg mod Oh My God, Leon... Ni, eller hvad den hedder, der kommer jeg til at få en kamp, for du er sindssygt. Ja, hvis du overhovedet får den, altså. Ellers så har bare holdt dig tilbage der, ikke? Jo. Okay. John, lader du en command-ting stå i vores sted, eller...? Jeg tager Boris. Boris! Okay, jeg lige til at starte med køber jeg bare sådan nogle... de her tanks. Hvad er en tank? 10-72! Jeg har råd til noget infanteri. De er det enkelte. Det var ikke så godt. Kan jeg vente med at bruge dem her? Er der en måde, man kan det? Slette ting på, det har jeg faktisk aldrig fundet ud af endnu. Højreklik på så. Deres navn, ikke, ja. På, ikke på dem. Nej. Nej, ja, hvis man havde købt dem ind. Nej, Okay, fint nok, fair nok. Okay, slår vi. Okay, hvor var to infanteri ind? Ja, jeg har nogenlunde det, jeg skal have lige nu. Jeg skal have tanks. Hvor mange af dem? Jeg har nogen, der kun koster 20. Kig over til mig, folkens. Jeg har nu, jeg er gået med lidt mere kvantitet. Jeg har de billigste, jeg har, de koster 50. Men dem kan så få 24. Jeg har gjort det med næsten alle klasser. Jeg har købt de billigste af de billigste. Som også samtidig har måske raketter eller noget godt. Ja. For en 5 og mere. Og så har jeg købt de dyreste af de dyreste, der bare har det ene til 75, ikke også? Nu starter jeg ud med til 55, og der kunne koste en 20 på stykke, så jeg bare spawner alle 24. Forværds! Vondorasha! Vondorasha! Okay, jeg er gået lidt mere med kvalitet, så min billigste unit, de er 50. Og så har jeg med, og så er det bare op efter, så har jeg nogle til 80, 100, 120 og 120. Jeg har klikket lort, men også, jeg ved ikke om det var for tidligt. Og så, hvad hedder det, nej, vi snakker lige. Så har jeg nogle vehicles, der tog jeg bare et eller andet. Og så har jeg virkelig meget anti-air. Sådan så jeg virkelig bare kan sørge for at have mange Tom Guskær ud over det hele. Nå, jeg trykker også. Jeg har det billigste, de der Zeus. Og så har jeg selvfølgelig nogle bedre og nogle senere hen. Altså Tom Guskær. Ja. Jeg har nogle Shilkær og sådan nogle Bajuska. Fint nok. Jeg har også min infanteri, der har jeg også bare købt dem, hvor jeg bare kan få mest muligt for. Så jeg har bare sådan, jeg kan købe 60 units. Hvor det er M28, det er den der fra, ja, det der spil af. Haha, fedt. Kan jeg også få den egentlig? Nej, det kan jeg. Nå, vi starter altså om 4 sekunder. Jamen, så må I cancele. Ja. Det var lige i sidste sekund. Det var lige i sidste sekund. Jeg er klar, tænker jeg. Det er jeg ikke. Fint nok. Og så har jeg 4 MiG, som er til anti-air fly. Jeg har ikke fået købt armor trucks, når det må jeg gøre så, når vi kommer ind. Jeg er ikke råd til det alligevel, så det... Jeg glæder mig altså til at se Johns spam army bare roll out. Prøv at jeg placerer mig i hver skov i hele omegnen, og bare... Når man kommer ned ind, så bare... Jeg har også købt de billigste fly og de dyreste fly. Og jeg skulle sgu da huske at sætte min base ned. Ja, husk det. Jeg har altså ikke råd til. Har jeg ikke? Jeg har en herovre. Slet noget, Axel. Du kan kun gøre det nu. Du kan ikke sætte basen. Nej, men den ligger der allerede. Det er bare, jeg havde... En command vehicle over hos jer. Jeg synes, du skal gruppe din Zeus derop i to stykker ad gangen, ligesom jeg gør. Zeus? Ja, eller den anti-air ting der. Jeg grupper sådan nogle ting grupper jeg op i to stykker ad gangen. Ja, det gør jeg også. Okay, jeg ved ikke, jeg kan gruppe dem op, når vi starter. Jeg plejer at gruppe infanteri op i to. Ja, gør det nu. Skal jeg gøre det nu så? Okay, så gør jeg det nu. Gør det. Skal jeg gøre det nu? Jeg gør det nu.
kommando. Ja, gør det nu! Min shieldkager. Eller var det... Var det ikke Bryoska, jeg tog før? Nydelse. To. Peter, deles vi om Dimitri? Ja. Fordi du har både Elena og Dimitri. Hvor Axel går ind og hjælper ved Elena, og jeg går over og hjælper ved Dimitri. Og så har jeg Fedor over Elena, og så har Axel. Jeg skal nok sende en command vehicle ind i center. Lige til at starte med. Så, ja, hvad, så tager fordi jeg også Dimitri der. Men den er, det er nok lidt... altså, fordi jeg får nok lidt problemer op i Leno meget hurtigt. Højst sandsynligt. Fordi de spawner lige ved siden af nærmest. Så jeg går bare meget hårdt ind på at få lavet en linje med nogle tanks. Det bruger jeg John, du skal bare fokusere på at tage den der free door eller sådan noget. Så kan vi få mænd ind den vej. Mm. Jamen, prøv at kigge ved Elena, den der store by, ikke også? Den, ja. Der kan man se fra byen Elena over til Lenoi. Så I kan bare placere mænd derinde og skyde over grænsen, tror jeg. Jamen, det kan vi sagtens. Ellers så placerer Spetsnaz derinde med sniper. Herinde i, man kan tage Spetsnaz. Jeg har nu ikke nogen Spetsnaz, men... Hvem er det, der jeg har, der har det? Det er Recon til Spetsnaz, ja. Jeg har bare nogle users, eller andet, det er en bil. Jeg har faktisk selv ikke kunne lige købe og sætte her. Jeg har det bedste af, så det er. Nå, vi er klar. Ja. Vi er klar. Forvær! Det er sgu lidt spændende. Ivan has been taken by the enemy. No! Not Ivan! I love him! He's my friend! Og de er også der ved dig nu, Axel. Ja, det er det, jeg vidste ville ske. Men jeg har ret god pressen her. Det handler bare om at unload. Kommer de jo også med helikopter? Stop. De ramte din tank! Skyd, guys! Shoot again! Jeg vil egentlig bare gerne se Johns her køre frem herover. Ja! Come on, guys! Frem, lige så stille, men sikkert. Jeg begynder at køre infanteri frem. Hvor de luksus, dem her, de kommer kørende. De har missiler og alt muligt, de her BTRs. Det her, det fungerer godt lige nu. Hvad synes jeg? Stakkels de der mænd der. Ja. Er de døde eller hvad? Eller forsvandt de bare? Jeg ved det ikke. Jeg køber en command vehicle som den næste. 100. Hvorfor snakker de så meget russisk? Det er ikke russians. Just die. Just die, bitches. Jeg tager også byen så hurtigt deroppe med det samme. Ja, det er også det, jeg bare prøver på lige nu. Jeg har en fucking stærk pressen herovre, den står til mig. Okay, det står faktisk meget godt til mig. Håber jeg. Jeg ved ikke, hvad det her Cobra Round er. Jeg fatter ikke det. Ja. I see you. De bliver meget hurtigt, det tænker jeg. Nakker du dem hurtigt, eller bliver dine nakket hurtigt? Ja, mine tanks bliver nakket hurtigt, det er ikke sindssygt. så fedt, jeg ramte noget artilleri herfra, fedt. Good job. Nej, snakker lige i min jules, man. Oh god, de har altså ret meget herovre. Jeg skal nok have nogle flere tank. Oh god, we got enemy air inbound. Get ready to shoot. Come on. Show what you can do, guys! Okay, han er nede. Ja.
Guardians, det er en masse. Jeg sætter sgu dem her. Her. Oh god, jeg skal have armor trucks deroppe, deroppe med det samme. Ja, jeg tror også, jeg køber nogle armor trucks, for en sikkerheds skyld. Fast moving! Var det egentlig, hvad var det for nogle ting? T, T. Det er dem der, jeg bruger. De er fucking gode. Jeg tager lige nogle af dem her til at hjælpe med at støtte flanken. Åh, der er mænd inde hos mig nu. No, smut, pomfritter. Jeg siger. Klarer du kampen derinde? Ja, jeg klarer mig. Bare den vildeste bykamp, man. Altså, jeg har også... Jeg skal også bruge hjælp derovre til venstre, Peter. Ja, jeg prøver. Jeg har svært ved at multitask lige nu. Ja, jeg sender noget infanteri over for at støtte dig, John. To infantry units skal jeg godt sende dig over. Ingen problemer. Nej, nu dør min strillerhold. Så sød at trække tilbage hurtigt. Åh oh, nej, nu kommer der et selleri. Selvfølgelig raketter og sådan noget i det her. Jeg tror på en big one. Oh my god, jeg kan se mange fjender. Ja, det kan jeg også, jeg bomber dig. No! Shoot them! Oh shit! Hvis du ikke får den der, er det pinligt. Har du... Nej, du fik den ikke. Pinligt. I need more anti-air. Åh, den ene er løbet til at få benzin her. Ikke så godt. Jeg skal have nogen til at support. Eller noget mere logistik, cargo. Oh god, mand. Hvordan kan man ikke ramme det der? Ja, hvor de fik noget armor af dig. Fint nok. Kæft, de er også blevet bumpet meget, dem her. Og der er heller ikke så mange tilbage. Jeg er sindssygt, de er blevet bumpet meget, mand. Hvad skal man med at tanke en art? Jeg skulle spare sammen til nogle lidt dyre tanks lige nu. Ah! Oh, hvad sker der her? Ja, min tanks dør bare, det er helt sindssygt det der, mand. Brrrr. Åh, de lyder vildt, de der tombusker, hva'? Okay, jeg skal mere... Det er danskerne, vi kæmper mod. Jeg klikker lige på en af dem. Hvorfor skal det hele tiden være mig? Spejderne er klar. Eller noget. Hvorfor skal det hele tiden noget være mig? Noget af det svensker og sådan noget. Jeg tror, det er en blanding. Hvorfor klikker du hele tiden på mig? Det er nogle nordmænd, det her. Det er jo ordentligt. Ammo! Jeg håber bare, at de trækker en... Okay, det var godt ramt. Den ene af dem ramte seriøst med deres musik lige ned foran deres egen tank. Jeg håber bare, de kommer med noget ære, sådan så jeg kan... Nu har jeg lige købt 4 shieldkager mere. Og der er 4 mere på vej igen. Ja, nu kommer der. Er I klar?
Og oh, shit. Ja. Og den dør bare ikke af det alligevel. Ja, den gjorde. Og døde den. Det var koldt, den der. Var ret koldt. Men hvad har du så til at holde linjen? Det var sådan det, jeg tænker. Tanks. Aha. Men jeg skal have nogle flere. Skal du ikke købe en by eller hvad? Jeg køber nogle lidt bedre nogle. Kæft, der er mange mænd i den by der. Jeg mister units, fordi de tager de mest langt ude veje, mand. Åh oh, nej, så kommer næste hold. Look guys, shoot again, please. Kom så, få bazookaskud. Derfor har jeg fået armor truck her. Åh oh, ja, yeah. Oh my, hvad det... Der røg jeg alle mine transport, alle mine, min forsyningsvogn, det er ikke så godt. Bastards! Den er den ikke, så den er sådan noget sjovt nu. Au! Nak lortet! Tak. Nu er vi infanteri, tror jeg. Fede er de der infanterivogne der. Hvad hedder det? Hos mig, de er faktisk vildt gode. Hov, den der, den er løbet tør for et eller andet. Missiler. Lol. Har jeg ikke nogen? Nej, jeg mistede jo alle mine forsyningsvogne før. Jeg har stadig ikke nogen hernede. Faktisk. Der er jeg. Hopper for syn! Nej, nej, nej. Bliv der, bliv der. Stop, stop, stop. God dang it, han opdager den. Og nu kommer der et fly til. Det er døde. Heldigvis. Og dine ting er i gang på vej igennem mit område, Peter. Så bare pas på. Hvor har jeg mistet en pushcar? Reverse guys, reverse! Jeg har altså ret mange fjender herovre. Ja. Okay, kan jeg få flere pushkager? Det kan være en reservepushker til dig her. Oh god. Stakkels, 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 stakkels. Så fik Euros. Der er cargo ting her. Taxi, taxi, der kører jo. Der er noget. Bang. Jeg angriber med nogle helikopter. Du, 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 du. Det er grineren. Need better tanks. Åh ja, der var vist mange tanks heroppe. De har også snakket mange, men alligevel. Oh god, one of the three.
Hvordan står det egentlig til med deres ammo her? Ah, de skal også snart. Jeg hjælper dig så med helikopter. Jeg gør hvad jeg kan. Det kan jeg godt se. Det er nice. Sindssygt, det skyder meget lort efter mig lige nu. De har snart ikke mere armor, de der, mine jets. Men er det din helikopter, du snakker om? Ja, helikopter, ja, sorry. De er snart løbet tør. Okay. Så er du nødt til at få din linje op at køre, Axel? Jeg prøver. De bliver bare pænt meget beskudt. Okay, de skyder så langt. Det var vildt nok. Men jeg har stadig ikke infanteriet. Nå, jeg trækker dem tilbage. Okay, må have nogle flere af de der helikopter, de virker faktisk rigtig, rigtig godt. Også alle de ting, der står i din linjeakse, de har ikke mere armor. Ah. De fleste af mig er faktisk lidt armet. Det er kun der i midten. Og jeg er faktisk i gang med at regroup. Eller rearme lige nu. Så. Godt, der kommer et jet. Shoot it! Det støde. Oh shit, det skød efter min helikopter. Fuck af. Oh god, you mean Urals? Move fast! Get back! Vi skal altså have nogle bedre tanker, når... Så er det nogle jagtpanser. Åh, oh, jeg mistede en af mine transportvogne. Jeg hjælper dig, Axel. Jeg får hele mulevåsen over min side, og det er sindssygt. Jeg kan godt bruge noget hjælp. Jeg husker, jeg er. Fuck, den her, det skal repareres. Ja. Jeg må købe mine cargo-vogne af der. Fuck, jeg tager meget beskydning. We know. Min linje er faktisk på vej til at crumple lidt herovre. Nej, det er lige væk over pinden. De er så liv. Ej, så døde min jets. Ej, eller helikopter hedder det. Jets. John, vil du ikke kunne sende nogle af dine units ind og begynde at angribe dem der fra siden, eller? Jeg har ikke noget, der er værd at angribe noget. Okay, problemet er bare, at jeg holder størstedelen af deres styrker herovre. Ene mand, og jeg er bare ved at, det er ved at dø det hele. Axel. Det hele er ved at dø nu. Fanden er alle mine transportting blevet af? Jeg mister hele tiden alle mine ting. Åh, okay, nej. Fuck, man. Kom væk derfra. Der mistede jeg min sidste tag på ting. Hvor bliver min jets af? Der er de. Nu kommer de. Hey, det er en af supply train, vi er bare. Boom. Puff. Nepal. Det går rundt med helikopter. Hvem er med helikopter? Jeg har brug for hjælp herover. De er i gang med at lave totalt flank på mig nu. Arbejder på det. Nu kommer der et fly. Det meste af min anti er også blevet skudt ned. Okay, ikke det meste. Meget af det er blevet skudt ned. Få nu det fly ned. Kom så, få det. Yes. Yes, godt gjort, drenger. Og den næste, skyd, skyd, skyd. Det er så sove med. Jeg skal noget mere. Sådan der, jeg har tænkt til at hjælpe dig nu, Arne. Nice. Jeg har overhovedet mere, hvad hedder logistik. Der er flere
Jeg har 4 af de her vogne tilbage. Fuck. Jeg har mistet stort set alle mine transportvogne, Peter. De er blevet skudt i stumper. Har du ikke styr på dine flanker, mand? Hvad sker der for dig? Nej, det er jo... Hold ét sted! Nå. Det er sted, hvor de alle sammen kommer. Det er ikke nogen undskyldning, soldier. Nej, vi skal have supportet den der muske. Skyd på den Centurion. Please. Ja, den danske. Fordi meget, den skal dø. Kæft, de der T-80 U, de er eddermame gode. Hjernedød. De er bare hjernedød. Jeg sørger, hvis du bare sørger for at få nogle flere tanks derinde, Peter, så sørger jeg for noget mere anti-air. Og mere infanteri. Hvad fanden er det der? Fuck, det er noget artilleri på Peter. Hvis det er noget artilleri på mig? Nej, det var nogen, der gjorde. Altså af alt det, jeg kunne gøre, så ville jeg selvfølgelig lave artilleri på dig, det er klart. Ja, det tænkte jeg godt. Det ville jeg sgu da også gøre. Det ville jeg sgu også gøre, ja. Det ser ud som om, vi holdt dem tilbage, Axel. Ja. Det bliver stille nu. Ej, ja. Jeg tør ikke at køre mine transportvogne frem til linjen længere, så nu trækker jeg dem tilbage. Nej, så kommer jeg ikke. Åh, pissen kommer væk. Fly. Dejligt. Okay. Yes. De her rigtig gode tank her, dem gider jeg simpelthen ikke at miste, så jeg trækker dem fuldstændig tilbage, så de kan blive repareret. Okay. Du må ikke dø, lille ven. Hvor er jeg? Hvad sker der? Det var bare lige en jet, der blev angrebet af flere Zeus og Tunguska her og mit fly samtidig. Slap dagen, man døde. Hvad har de mod mine tropper i den skov der, altså? Kan I tage den der? Hvad har de imod mine tropper i den skov her? Det ved jeg ikke, du er nok fjenden, skal du se. Hold kæft, jeg tog lige også mange tab. Inden jeg nåede frem til. Hvorfor kan mine helikopter, de kan ikke få ammunition? Hvorfor kan de ikke det, de er? Du skal lande dem. Tror jeg. Vent, hvis jeg fandt ud af i går. Eller i går, så fandt jeg. Ej, de bomber hele tiden der, hvor min infanteri kommer løbende. Det er ret irriterende. Vi skal sgu have nogle bedre tank. Åh, jeg smadrer meget med det artilleri. Ej, jeg mistede en af mine TU'er, mand, fordi de kørte den der åndssvagt. Kig lige på røgskyen der. Det var... Nej, men det var sgu da napalmeren, ikke? Hvor skulle vi kigge på røgskyen hen? Det var, hvor du kigger på kortet, du sikker. Nå ja, det var en stor røgsky. Jeg troede, det var en skov, så stor var den. Jamen, altså, napalm. Det var det. Jeg skyder artilleri derop, men jeg skyder ikke med napalm. Ja, det der, det... Jeg har smidt en rumbombe der. Hvad er det der? Sådan en brandbombe der. Peter, kan du ikke sende noget derud? Lige om lidt, så skal de der tilbage have ammo. Ja, det kan også være, at de dør lige der, ja, eller jo, så. Jeg gør det nu. Finder, køber nogle nye af dem der. Fedt. Så er der jets! Åh, det er død. Farvel.
de her BMP'er, altså er der ikke dårlige med dem, så... Det er dem, mit infanteri kommer i, de skyder bare med missiler og alt muligt. Hvis jeg ikke kan finde ud af at ramme, det er sådan noget andet. Eller, det var sgu meget tæt på det der alligevel. Svam. Det var jo sgu nogle tungbuskager på et tidspunkt. Jeg har bare sgu sammen til at købe en hel masse tank. Og så bare... Jeg ville ønske, at jeg kunne sende point, fordi jeg har 500 point. Jeg sidder sådan lidt, hvad jeg skulle bruge. Jeg har 1500. Hush. Man kan godt føle, hvem det er, der har fået flest klask her. Ja, man, eller man kan føle, at det er, hvem det er, der bruger billigste. Hvem der har organiseret det bedst, når... Billigste. Jeg har næsten købt units, det er sindssygt. Eller jeg har faktisk købt mange units, men det er så billigt. Jeg har købt en vildt dyre unit, som også holder lang tid. Men jeg har også fået hele deres... Hele den danske og norske hær, der bare angriber mig. Kom nu! Få den! Oi! Og det lugtes. Fik du den, eller hvad skete der? Åh, oh, ja. Jeg har min fly derop nu. Oh fuck! Hvad er jeg skulle købe sådan nogle vehicles? Sådan nogle. Det er så dejlige helikopter, det hedder med sindssygt. Det er sgu da godt, du kan lide dem. Prøv lige at se, hvor langt de kan skyde altså med nogle af raketterne. Åh ja, det er ret langt. Hvor meget har jeg det der gule, jeg har med sig af det. Skal vi ikke købe en command vehicle til det der område, Peter? Det troede jeg egentlig, du havde gjort. Jeg køber en. Havde jeg da også, tror jeg. Den er nok måske død. Der står der derinde. Jeg kan se den. Der står der en derinde. Det er en, det er en, jeg er i gang med at købe, som jeg får. Den er ikke gennem skåret ned i. Jeg kan godt lide, at jeg har sådan en lille pocket herovre. Jeg ved ikke, hvad de laver. Det er bare en anti-air på. Ej, der døde en af mine helikopter, mand. Kraft, det er der heldende. Du prøvede ellers at holde dem væk. Kom ikke. Lad os få slam. Få den vivækket, den, Mik. Okay, godt. Stændig ligeglad, den er. Helt klar. Iskold. Iskold. Nu må jeg nok også tilkendegive, at jeg har været lidt for tanks. Jeg er nede på de sidste 3 T-80'ere. Jeg har ikke spurgt nogen af dem, men jeg har kun 3 T-80'ere. Okay, jeg har stadig ikke rigtig mange tanks, faktisk. Så jeg har faktisk mest brugt de der T-64B. De var ret gode. I starten, og nu er jeg skiftet over til T-72B1. Fuck, jeg har mange af de der, de billige anti-air. Dem køber jeg bare, de kan også stige rundt på stykke. Så sætter jeg bare en hel linje af dem. Shieldkagerne? Nej. Er shieldkagerne billige, Axel? 25? De... Ja, men koster de 10, som jeg lige ved, ikke? Nej. Det... Nej, der er det ikke shieldkagerne. Jeg har selv haft brystkager, de er ret vilde. Nej, dem køber jeg sgu ikke flere af. Hvad er nogle tanks? Utroligt, som de bliver ved med at komme den samme lige vej fra igen og igen og igen. Ja, faktisk. Tror de ikke lærer det? Men selvfølgelig er min tank i midten er også døde. Og det skal der have gjort noget ved.
ikke noget, jeg kan sætte over. Jeg kan sætte de her to derovre vej. Men du har selvfølgelig nogen der. Har det sådan nogle andre? Det er det samme, som jeg faktisk har herovre, er det ikke? Jo. Jeg har eksempel på lige at kigge ind i byen der ved mine mænd. Ja. På gaden. Jeg vil sige, hvis jeg kom som dem, ikke? Kom kørende der, det så det være, var... Det kan være, at de fortjener noget ammo. Det har sgu gjort godt, det der. Hvor sindssygt. Nu kommer der sgu en jet. Går efter mine tanks. Åh, fuck, de bliver skadet. Send dem hjem til at få at blive repareret. Men de kan klisten stå. Efter ligger mange biler, der er ødelagt herovre. Ja. Hvad er det, en jeep med en kanon på? Det der held og lykke. Den døde også. Men fanden, det er jo også danskerne og svenskerne, vi kæmper mod. Det er ikke den største IQ, nå okay. Det virker i hvert fald ikke sådan. Nej, hvor kan de ikke lide min... okay, jeg har ikke mere ammo eller repression mere, så det er slut med det. Angreb! Seriøst, jeg er i gang med at opsamle til et angreb herover. Det er også. Mister du ikke den der? Der kom der brune her. Jo, jeg mistede den ene der. Fuck it. Nu kommer der en af deres. Yeah, get ready! Get ready! We don't have any ammo! De har alle sammen ammo. De har sindssygt meget ammo. Total luksus. Okay, jeg har en der. Den har kun 1600 skud tilbage nu. Så. Det er over at lege med den først. Den ene side blev bare bumpet der også. Okay, Axel, er du snart klar til et attack? Om jeg er. Mit
Mit infanteri kommer der. Jamen jeg ved bare ikke, hvordan vi skal gøre det nemmest. Det vil bare gøre os... Ja, vi laver Russian style. Jeg sætter mine i gang nu, bare støtter op om. De går bare direkte på og hårdt. Husk at bruge attack order, og så sæt dem bagved dem, så skyder de bare på det, der er nærmest, eller det, de mener er det bedste at skyde på. Ja. Så, gør det hele. Jeg kommer med faktisk 16 tanks. Nej, der er også nogle derhen, der er også 4. Det er 20 tanks, mand, der angriber nu. Plus mine, hvad hedder det? Jeg ved ikke, der er i hvert fald... Ja, der er også meget. Nu er det fandme vores tur til at angribe. Er du sindssygt? Tunguska versus infantry. Ja, okay. OP lige nu. Meget. Men det er lige... Prøv at se, hvor mange missiler der var fløj til højre og venstre der, så er nice. Okay, du skulle nok lige have ventet og timet det samme med mine. Nå, de er der nu, prøv. Der kommer bare 8 missiler. Super. Åh, der er mange mænd der i skoven. Jeg har ikke mistet en eneste tank endnu. Okay, jeg kommer med noget reinforcements. Kører længere frem nu. Vi skal nok have noget mere anti-air med op. Og der mister jeg 2 tanks. De her afghanske, de skulle også, hvad hedder det, det er både anti-tank og anti-air, det er meget mærkeligt. Hvorfor nemmer jeg? Åh, vi har gjort sådan, at de ikke kan komme der mere, Axel. Fedt nok. Jeg sørger for at få nogle shipkager ind. Jeg vil skytte vores flanker. Flyg med jer, det her det er vores sted. Marco. Jeg kan sige, John, han er på vej mod Carrickton heroppe, eller hvad den hedder. Der er en base lige oppe, ikke nok. Det er god idé. Vi holder jo alle deres ting her. Ja, de synes nok ikke det her, det er så sjovt. Nej, det er sgu ikke som det der infanteri må bare have deres liv. Ja. Prøv at se, hvor mange skud der rører mod dem. Prøv at være mit infanteri, kan slet ikke følge med. Vi har det. Okay, du løber tør for ammo og alt muligt nu. Ja, mig? Ja. Ja. Så godt, vi har det.
Det er godt, mine forstærkninger er kommet. Jeg kommer lige med, hvad hedder det, med... Hvad? 4, 8, 9, 10, 11, 12, 16, 12, 17, nej, 12, 13, 14 tank. Ah, regningen er sgu ikke en af mine stærke sider. Det mangler bare en command vehicle nu. Jeg køber en command vehicle. Yes. Skal vi lige få noget, noget ammo og sådan noget op, eller? Jeg har ikke noget. Jeg er løbet tør. Jamen, jeg mener, nogle supply trucks. Har jeg flere af dem? Det har jeg heller ikke, nej. De er også løbet tør. Du kan jo køre ned til min. Den har rigeligt at hente der. Hvorhen? Herovre. Og den er rigeligt helt dernede? Ja. Jamen, jeg kører hele vejen dernede, så. Nå, med min supply truck, så er det det, du tænker? Ja. Okay. Sådan der, mand. Amfibiebil. De køber ind. Kan du ikke bare overtage den der, i stedet for at smadre den, så kan vi bruge den? Det er irriterende, fordi så får de den der... Kører dem der. Okay, der var flyet. Raus of there. Charge, guys. Okay. Min ting kan også løbe tør på benzin nu. Jeg tror bare, vi stopper op her. Mi 28 destroyed. Okay. Jeg ved ikke, det er geeks farver. Jeg satte ild til byen. Sorry. My mistake. Knusen. Sorry, Knusen. Oops. En fejl. Jeg var rigtig ked af det. Hvis I bruger noget infanteri til at clear den her by, jeg køber en hel masse. Nej, så bliver min kommet sgu. Hvor er det så? Gud, det er så det. Godt, jeg har min masse bedst. Og jeg har altså ikke lykken på det. Skynd dig op og få det i. Du kan også supporte mine med ting, jo. De er også ved at løbe tør. Ja. Dragonerne er her bag os. Wow. Har du brug for ekstra ildkraft? Mod jer. Og skydes i den. Okay, også ud som gudskab nu. Okay, Peter, nu kommer mit infanteripush her. Ja. 24 vogne her. BMP 20. Som i sig selv er en ret vild firepower. Kommer der jets, jets. Masser af dem. Jeg har heldigvis fået min shieldkasse op. Og alt det der, prøv at se nu. Kommer en mere. Ja, ja, den dør også. Jeg elsker mit dæk. Det er fucking godt. Nej, hov. Jo, det er mit dæk, er det ikke? Jeg skal bruge sådan det.
Jeg skulle bare, jeg havde faktisk to af de der FTB. Dem skulle jeg have sat ned til at starte med. Det var dumt egentlig, så havde vi haft ekstra meget ammunition. Altså hovedkvartererne der. No! No! Min BMP's! Fuck, jeg har allerede mistet to. Mange mænd døde. Back guys! Move fast! Taking heavy fire! Unload! Åh, det var da ingen grund til. Ja! Hvordan står det til med at fylde ammo på dine ting og mine ja, ting? Ja, de er allerede tømte dem, jeg har kørt op. Okay. Har du mere dernede? Ja, en lille smule, tror jeg. Men jeg har fået mange af mine ting til at kunne køre lidt længere. Må se, har jeg mere? Jeg har mere, ja. Du kan bare ned og bruge det. Det værste er, at jeg havde faktisk to af de der baser, jeg ville kunne have sat ind i starten. Jeg glemte det bare. Ret dumt. Ja. Så har vi spidser os. Men lad os rykke ind for fuld knald på den der by der. Jeg føler, at de ikke har så meget mere tilbage. Må se på byen. Så er der en der skyder en raket af. Aaaaaah, kill them! Åh, vi fik en! Nå, nok dem alle sammen! Det er så tæt spanere, spamere om i det. Åh, nu kommer sgu artilleri, mand. Good job! Der fik jeg mange point der. Fuck, jeg har gjort det i min forsyningsvogn. De er væk. Det er der, når de er på vej til angreb. Jeg tror, du mistede dem alle sammen. Nej, jeg har fire tilbage. Jeg har passet meget godt på dem. Men jeg mistede alle de andre i starten. Det gik også så smart. Har vi nogen til at overtage punkter? Det har jeg faktisk. Nej, det er sgu ammo-helikopter. Det kan jeg ikke bruge til så meget. Dem der kan jeg bruge. Åh, der er ammo der, Axel! Woohoo! Hvor? Overtaget nogle ammo-biler deroppe. Du har da også en ammo-helikopter. Jamen, de er på vej nu. Vi slagter dem bare for groft lige nu. Nepal strike lige der. Det er tysk, jeg har taget.
flere af mine ting ligger tør for benzin, jeg er ligeglad. Dem der kan køre, I kører! To bag. Og jeg kommer og brænder det der hus nu, John. Det er næsten dødt. Nej, hvor bliver den af? Den kommer der. Så døde jeg. Ja, det kunne jeg se. Ja, jeg har fået to biler. Der ligger godt nok mange tanks herovre. Det er sindssygt. Har du set det der område, Peter? Alle de sorte pletter, det er bare... Det er bare... død. Jeg kan i princippet tage hele den her linje. Spar. Attack, my friends. Amfibiebil, det er min. Vi har overtaget området nu. Nice. Eller har vi det, eller hvordan er det? Ja, det er rødt. Så vi har det rødt, så vi har det. Vi skal bare udslætte disse. Åh, hvis man zoomer helt kort ud, mand, så ser det vildt ud. Mm. Det er helt vildt med alle de units der. Prøv at se, hvis vi bare tog alt og bare rykket op. Det er det, jeg gør hele tiden. Ej, alt hvad vi har på hele dagen. Nå, nej, men ikke min command vehicle, som er alt andet stort set. Det er hurtigt, der spurgte. Nu kan man komme med jet ind bag ved dem, det er her fedt. Mine tanks, de går bare i stå forskellige steder, fordi de ikke har mere benzin. Fuck it. Vi kører så hurtigt ud med ny fuel, hvis vi kan. Og de ramser alle sammen vandet. Trist. Jeg kan købe nogle tomkuskager. De kommer nu. Vi skal bare lige få det der FOB der, så vinder vi. Så går man, så skal jeg bare køre bagved dem. Ligeglad. Fucking ligeglad. Har vi ikke det hele, mand? Mangler vi noget? Nej, ikke nu. Vi skal bare ind. Hey, de har et eller andet dernede. Jeg fik nogle forsyningsjupiter. Det er mandskab, de kører. Stik af! Stik af! Dunk, dunk, dunk! Ah! Fuck, er det hernede, de er? Åh, det gør de også af units der. Nu er det jo ikke næste, du tænkte. Bare sendt alt jet, der overhovedet er. Ja, ja. Er de mere blot? Jeg kan se noget blot deroppe, hvor vi hele tiden har været, eller hvad? Til venstre, ja. Der er jeg allerede ude. Det er nogle normaler. Mancatty. Nej, man. Man. Hvad er det? Kom så, BMP, I må lige have... Det er jo østen, der. Energi nok til at køre derover. Lonely. De gemmer sig ude ved vandet. Arrgh! Fucking tøse, drenge. Bitches. Jeg kalder bare flere ting ind, fordi jeg kan hele tiden. Skulle ikke komme og sige, at vi havde victory nu, eller hvad sker der? Vi skal udstille deres sidste units. Det har John sat det på. Jeg har 5.000 point, der ingen skal gå over. Prøv at se, man kan godt se, at jeg holdt det sted, hvor alt bullshitten kom. Prøv at se, hvor mange point jeg har i forhold til, til jer. Nej, okay Peter, du har 7.000. John han har haft den, vi to vi har bare haft der, hvor alle var. John han har bare haft den sikke. Det er ikke lavet, jeg pushede. Hey, der er noget deroppe, det er døde. Det er kommandoen, det er derfor. Bum. Godt gjort. That shit was victory. Man, man. Slow clap. Ja.
Fucking dansker. Fucking nordmand. Fucking nordmand, I kan bare ikke det der. Ja, det er meget svenske og danske ting, der dødt. Nogle tyske. Det var i hvert fald sjovt. Det var nice.